Vidste du, at man kan tappe og drikke birkesaft? Her i det tidlige forår, der begynder birketræerne at trække deres saft op for rødderne, og den saft, den kan man tappe. Sæsonen den strækker sig fra midt marts til, at birketræerne de springer ud. For at komme i gang, skal du finde dig et egnet birketræ, og så skal du bruge en boremaskine med et 9 mm bor og et tappesæt med stus og slange. Træet det må helst ikke være for ungt og tyndt. Du skal gerne over de 12-14 cm i diameter. Omvendt så skal det heller ikke være det kraftigste og ældste træ, du kan finde, men en god mellemstørrelse. Men bor et hul i stammen, ca. 70-80 cm over jorden og en lille smule skråt opad. Du skal kun bore 6-10 cm ind og aldrig helt ind til kernen af træet. Safterne løber egentlig i de ydre dele af stammen. Derefter så banker man tappestussen forsigtigt på plads i hullet og sætter slangen på, så safterne de kan løbe ned i din beholder. Et godt tip det er at medbringe en lille termokan med varmt vand. Her kan du dyppe enden af din slange i, så den bliver varmet op, så er den nemmere at få på stussen. Så begynder birkesaften stille og roligt at dryppe, og et godt træ det kan give flere liter hen over et døgn. Når man er færdig med at tappe, så kan man lukke hullet med en dyvel, eller man kan lade træet lukke hullet på naturlig vis. I vores webshop har vi flere forskellige typer af tappesæt. Vi har nogle, hvor du får en tappespand med på 10 liter i fødevaregodkendt plast, der er låg på og et hul til tappeslangen. De fås i flere forskellige udgaver, hvor du får forskellige typer af plastdunke med til omhældning. Ønsker du at omgå plast, så har vi også et sæt, hvor du tapper i en glasbeholder. Birkesaft det kan drikkes frisk og holder sig ca. 5 dage i køleskabet. Derudover anbefaler vi nedfrysning for at forlænge holdbarheden. Så er det bare at komme ud i naturen og få smagt på foråret. God fornøjelse!